Sygeplejerskens tid hos patienten betyder jo alt. Den nuværende udfordring for os sygeplejersker er, at vi løber meget efter ting, vi skal bruge inde hos patienterne. Det vil sige, at den tid, vi kunne bruge af bedside, altså sammen med patienten, den skal vi bruge andre steder. Vi skal hente ting, vi skal hente drikkevarer, vi skal hente forbindinger og alle mulige ting. Det betyder, at vi tilbringer mindre tid med patienterne. Altså vi er mindre inde på stuen, hvor vi kan snakke med dem, og hvor vi kan hjælpe dem og svare på spørgsmål. Den robot, som vi har været så heldige at få tilbudt, kan hjælpe os med det problem, eller hjælpe os med at give os den tid, vi har brug for. Det jeg kan gøre nu, det er, at jeg kan tage min mobiltelefon op i lommen, så kan jeg kalde på Buddy, og så kan jeg få Buddy til at komme ned. Så kan jeg simpelthen stadig stå sammen med patienten og berolige patienten og sige, nu skal du høre, det som det her det betyder nu, det er sådan og sådan, eller sådan og sådan. Og så i stedet for at løbe ned og hente forbindinger, jamen, så får jeg Buddy til at komme med det helt ind ved siden af mig. Og jeg kan se der, hvor vi er nu, at vi synes faktisk, det er rigtig sjovt, og vi kan se, at det er til stor hjælp, når vi henter den ned på stuerne. Jeg synes, jeg sparer mange ture i køkkenet, og jeg kan være meget mere på stuerne hos patienterne, fordi jeg ikke hele tiden skal løbe ud og hente ting.